vil sige den. Safe link. Selvfølgelig er der single. Jeg har fandme lige fundet den her. Gap. Kaos. Wow. Det bolde, han sagde wow, så var han ironisk, men det er ikke så meget. Var han ironisk eller sarkastisk? I don't even know, man. Godt spørgsmål. Ja, jeg har aldrig rigtig forstået Kan forskellen. du define? Den er så at læse op på det. Goddammit. Der er uden i 12. Det var da baby. Og jeg døde. Nå, Ja. for real? Ja. Jeg var lige en lille tier 8 map. Poison hit. Chain AoE. Ja. What?